Nej, er du det? Den er jo... Hold da op. Nej. Og hvor kommer den så fra? Og hvor kommer den så fra? Det er, Hvad ja. betyder det? Det er, Hvad ja. betyder det? Det er sten. Det er antropologisk sten. Okay. Det koster 5.000 kroner, men jeg har det, for det er 50% rabat. Så det koster kun 2.500 kroner for sådan den. For sådan en sten. For sådan en sten. Ja. Hvad kaldte du den sten? Antropologi sten. Antropologi. Så jeg skal nok ikke lægge den for tæt på brændeovnen, fordi så klækker den, og så kommer der sådan en dinosaur ud af den. Nå, det er antropologi. Nå, det er antropologi. Antropologi. Hvor har de så gravet den op henne? Ja, hvad er det for noget? Lykke med det. Det er... Er det ikke billigt for 2.500? Jo, det er det. Jeg kan godt sælge nogen til dig. Jeg har nogen, der er lidt billigere. Det sælger jeg på også. Nu bliver det billigt. Hvis den koster 5.000, så er 2.500 der billigt. Ja, ja. Det er det da. Så du ikke bliver snydt. Virker det sådan rimelig massivt? Ja, altså du har da fået noget gods for pengene. Ja, så der ikke sker noget. Der sker noget. Den er også pakket godt ind. Er det en, du har hentet ned på Amager Strand, eller hvad?